eller hvad hedder det, kemi og russel for de unge, i hvert fald i Kildevand. Så skifter det med nomineringen. Jeg føler, at jeg kan se dem ude derfra. Fordi det var sådan en eneste, der kende. Hvad er det, der er på det er hundkatte også? Godt. Jeg skulle lige... Det må være samme ejer også. Jamen, jeg kan næsten ikke se den skærm der. Jeg har svært ved at... Jeg har mennesker foran mig. Der står bishus begge dine katte. Du kan jo ikke vide mere. Okay. Her er den ene. Her er det brug. Det er 200. Nå, du har ingen handicap. Nej, det er 200. Der var kun én handicap. De er begge to torch i hvert fald, så jeg ved godt, hvad det er. Det vil sige, at det er handicap. Jedno owoc 366, Richard 66, ona zostaje kontrolowana 86, Intercentro, Iberia Inacom, Macieja Pawła-Rzeczkowski, 138, Klara Kunz, Słuchaj, Lewiszara, Ala Witoldana, 371, Słowniczek, Sinara, Nowa Axis Star, Dziewoliner, Distribution Valente, Industrielle, Macieja i Pawła Rzeczkowski. Vi finder ud af til slut, hvad det er, jeg har fået, så står det vel der på. To, co u Guma jest istotne, a więc wielkość, masa, gabaryt. Hvad er det? Det her er jo også sådan lidt. Jeg tænker, han er godt. Jeg skal lige være med, hvad siger her. Czarny pobrany z białym, wizualny, tłusty gotów, znajduje złamy w oczach, sędziów granicy decyduje, który jest najlepiej zbudowany. Majestatyczny, zero stresu, przeciwko gryzom, proszę zobaczyć na łapy tego dżentelmena. Mały misiu w stracie walki. Koty prezentowane i wywoływane powinny być pozbawione takich impulsów nerwowych, zachowań agresywnych